Primo, fra Bispehunde Kloge, fra Rød og fra Svendborg Fliseret.dk. Der er også en vingave fra Økologisk Vineborg og fire billetter til den sidste hjemmekamp i ENBL i denne omgang. Det er på grundstart i, og det hele er altså i Kanye Mulighed i aften. Ellers kommer mange sådan ES ejendommer skud fra midten fra Bajk Bausen efter anden quarter. Nu kan der være med i lodtrækningen om en af pladserne er ved at blive som lodder i Redstad og Ved. Lodderne bliver solgt ved indgangen lige nu, der er 650. Og hvis du køber lodder i aften, ja, så er der altså ekstra gode chancer for at vinde over ved Katrine. Så bare se om at komme derover og købe nogle lodder. 650 som sagt. Held og lykke.
Aktionen aften stod holdet Spartak Breda fra Bulgarien og Svendborg Rabbits. Starter naturligvis præsentationen med gæsterne fra Bulgarien. Spartak Breda, we will start the presentation with our guest from Bulgaria, Spartak Breda. Number 2, Alex Lomax. Number 11, Ivko Ivkov. Number 12, Slatin Georgiev. Number 15, Svetomir Tsiakonore. 17, Ivan Petrov. 31, Viktor Pinkov. And 41, Denislav Bucek. Head coach, Lubomir Minchev. Assisteret af Toror Tororov. Welcome, Spartak Breda. Louis Nielsen. Dagens observatør er Oscar
Lucis fra Letland. Velkommen til basketball, Mikael Lidl! Svendborg Rapids præsenterer kampen her i Kaninhulen i aften. Riese Sparkasse Arena i samarbejde med kampsponsor C.C. Jensen og boldsponsor Kommeborg. Svendborg Rapids Vids, Sparta Kleve, Blot. Vi er ved at være klar til Tiborg. Rigtig god fornøjelse. Thank you.
score. In your face!
Hier ist auch ein anderer, der bleibt blau. Swing around the chair, man.
Mortensen. Is watching basketball at 3 in the morning enough? No, of course not. So you always wanted to be part of the team. Your own basketball club. In your own backyard. What if I said you could? ENBL. 9 European countries, 15 pro teams, 60 games a season. The fastest growing basketball league in Europe. In the arena, on TV, or streaming live on your phone. Reach out to us and join the ENBL family. ENBL. Right here in your backyard. First of all, Svendborg Rabbits.
banen med nummer 11, præsenteret af Rumænien. Vi har fået Tarvi Starter på banen nu, præsenteret af arkitektfirmaet Arne Birk. Tarvi Starter med nummer 1 og Rabbit. Yeah.
forbi Pibegrillen og Pibegrillens spillehal på Lincoln Kærsvej i Svendborg. Giv en stor hånd til Pernille! Ja, så er det.
Thank you.
coach Mads Andersen kalder timeout for Svendborg Rabbits. Hvis du også har brug for en timeout, så kigger vi lige med den, når vi er ved at spille på linken her Svendborg. Kan I nu give det en stor hånd til Kaminia? Ja, lige om lidt, vi skal lege halvlejskonkurrencen ES Ejendom og Skudformidling. Første præmien er en smuk brillant ring til værdi af mere end 8.000 kroner fra BJ Design i Svendborg. Hvis der bliver scoret på midten, så ring hjemme. De to vindernummer er 4.321, altså 43.21, 6.884, 63.84. Halvlejskonkurrencen kommer lige om lidt. Pausen efter anden kvarter. Halvlejskonkurrencen ES Ejendom og Skudformidling. 43.21 og 63.84. Det er os, der skal lege i pausen. Svendborg Rabbits og CCS. Vi præsenterer navnet af Kaline Morten. Is watching basketball at 3 in the morning enough? No, of course not. So you always wanted to be part of the team. Your own basketball club. In your own backyard. What if I said you could? ENBL. 9 European countries, 15 pro teams, 60 games a season. The fastest growing basketball league in Europe. In the arena, on TV, or streaming live on your phone. Reach out to us and join the ENBL family. ENBL. Right here in your backyard. Annika, her er det laveste nummer, hun starter. Den skal bare kone, Annika. Kaninen, skal vi høre det fra Annika?
Ja, ja. Vi kommer tættere på lige om lidt. Vi kommer tættere på. Altså på kurven. Tættere på kurven. Så bliver det Anders' tur. Kan I nu lade os høre det for Anders? Ja. Vi putter Brilliant ringen i lommen. Spiller videre med gavekort fra Sharp Limit. Annika skyder først i trepointsland. Ja, ja. Ja, ja. Det skal nok. Vi skal nok komme tættere på. Måske. For nu bliver det Anders' tur fra trepointsland. Det var også god stil. Jeg må godt lide det. Vi tager straffekast. Det er herinde fra den sorte streg her. Annika forsøger sig. Kaninhulen, skal vi høre det fra Annika? Ej, den skulle bare have været lidt længere, Annika, så har den været der. Så bliver det Anders' tur. Gavekort til Jean Levin. Og det var altså godt nok meget, meget tæt på. Nå, skal vi tættere på, eller skal vi fortsætte straffen, hvad siger I? Annika, det er vi fortsætter på straffen. Vi tager straffen bedst igen. En omgang med Annika. Ja, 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 ja. Nu rammer vi jo ringen. Begge to. Så bliver det Anders' tur. Hvordan går det, Anders? Jeg tror, han har forsøgt et pladeskud. Jeg tror, det var et forsøg på pladen. Det er også fuldstændig lige meget, hvordan det kommer i. Bare den kommer i. Bare den kommer i. Anders Lækken. Hvis der var en præmie for at være tæt på, så havde I vundet lige mere. Annika, prøv igen. Det kan ikke gå ind, men det kan godt være, at vi har fundet den store bold for at lege her. Ja, ja. Ja, teknikken er der. Det vil jeg sige. Det vil jeg give jer. Teknikken er der. Vi kan også rykke tættere på kurven, hvis I synes. Det kan vi nemt. Ja, der er stadigvæk et par minutter, inden spillerne kommer på banen igen. Nå, kaninuglen, lad os lige høre det fra Annika. Nu skal det være der. Anders, lad os høre det fra Anders. Jeg vil gerne prøve at få sig med. Is watching basketball at 3 in the morning enough? No, of course not. So you always wanted to be part of the team, your own basketball club, in your own backyard.
What if I said you could? ENBL. 9 European countries, 15 pro teams, 60 games a season. The fastest growing basketball league in Europe. In the arena, on TV, or streaming live on your phone. Reach out to us and join the ENBL family. ENBL. Right here in your backyard. Thank you.
Sparkens første Europa-nederlag i den her omgang, hvor langt han er valgt 98-91. Vores næste hjemmekamp er på onsdag den 24. januar, hvor vi spiller den sidste europæiske kamp i denne omgang, når vi får besøg af britiske Bristol Flyers. Kampstarten er kl. 19.00, altså på onsdag 24. januar. Vores næste hjemmekamp i Basketligaen er først i næste måned, onsdag den 7. februar mod BMS Herning. Husk, du kan se mange af kaninernes kampe på udebane, både de danske og de udenlandske kampe på TV-kanalen Sport Live. Og hvis du har abonnement på Flytavsavis, så er der også mulighed for at se kampene på Live Sport på avisens hjemmeside FA.dk eller på flytavsavis.dk. Vores ugekampe i ENBL kan ses på YouTube-kanalen ENBL. Du skal holde godt øje med vores side på de sociale medier, så kommer der også på links til YouTube-siden og til nærmest. Svendborg Rabbids præsenterer ENBL-kampen i aften mod Spartak Klæden. Og vi er så småt ved at være klar til programmet med tredje bord. Naturligvis NKB-centeret Aftermatch med dagens kanin, og i dag er det Camille Wright, der er dagens kanin. Vores år 44 er møde ved Svendborg Rabbids Support, ude i forhold lige efter gangen. Autografer, selfies og high fives, det sker ved Rabbids Support efter kampen. NKB-centeret Aftermatch i dag med Camille Wright fra Albany, New York, USA. Svendborg Rabbids og CC Jensen. Thank you.
Thank you.
tredje hold by Svendborg Rebels. Let's go.
Is watching basketball at 3 in the morning enough? No, of course not. So you always wanted to be part of the team, your own basketball club, in your own backyard. What if I said you could? ENBL. 9 European countries, 15 pro teams, 60 games a season. The fastest growing basketball league in Europe. In the arena, on TV, or streaming live on your phone. Reach out to us and join the ENBL family. ENBL. Right here in your backyard. Thank you.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Cousins red ball. Tiana, no more two. Let's take the two away. Let's go ahead and spot it. Willis, the Ina two. He's got one and two in the field. The two men of the match. Now he tries to fit against them for Sparta Clever. Og det blev nummer 15, Svetomir Tjernkotjev, der blev MVP i aften, man of the match, Svetomir Tjernkotjev. Det kommer jeg til at samle og sige. 23 point blev det til. Willis